Åh, jeg har lige fundet et achievement, der hedder teambuilding. Og det var hele course 1, eller hvad? Hvordan kan du fejle det? Jeg beder mig lige så godt, men movement den glider lidt, synes jeg. Må jeg have for flere danse? Det er ikke sådan, man danser. Nå, åh ja, så gør jeg ikke. Wait, hvad? Tap... Wait. Nå, her. Nå. This course was originally designed to build confidence in humans. To do that, the tests were nothing more than 5 minutes of them walking. Ja, derop. Må det være. Så er vi herop. Tager du den anden, ja. Det kan man godt. Jeg kan godt! Ah, okay, måske overhovedet ikke. Er der noget, vi skal have med? Hvad er det her for noget? Åh, jeg har lige fundet et team, der hedder teambuilding. Og det var hele course 1, eller hvad? Hvordan kan du fejle det? Jeg beder mig lige så godt, men movement den glider lidt, synes jeg. Må jeg have for flere danse? Det er ikke sådan, man danser. Nå, åh ja, så gør jeg det. Wait, hvad? Tap... Wait. Nå, her. Nå. This course was originally designed to build confidence in humans. To do that, the tests were nothing more than 5 minutes of them walking. Ja, derop. Må det være. Så er vi herop. Tager du den anden, ja. Det kan man godt. Jeg kan godt! Ah, okay, måske overhovedet ikke. Er der noget, vi skal have med? Hvad er det her for noget? Vi skal have en kasse på en eller anden måde, tror jeg. Jeg ved det. Er du klar? Ja. Oj, vi skal bare sidde over. Hov. Jeg lavede upsi. Ja, det gjorde du. Jeg gik lige igennem portal, det var dumt. Okay, vi skal lige sørge for, at de sidder lige over for hinanden. Og det bare dropper. Nej. Bare sådan mindfucker dropper. Ja, hvad nu hvis jeg sætter min lidt mere Ej, kønne, du blokkede mig! Ja, men så sætter dem lige nej, midten. Nej, fordi man falder over nedad. Det er godt, men du sætter dem, det er godt, men bare sådan, vi nemmere line op. Så sætter dem lige midten af de der felter der. Jamen, så skal du sætte den højere op. Fordi man dropper over nedad. Nåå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  You know gravity? Okay, måske ikke så højt op. Jo. Prøv lidt. Lad os høre. Okay, vi håber. Jo, så skal den der bare lidt højere op også. Ja! Ja, ja, ja. Så var det den her lille hjul. Nej, what? Øj, vi var ved at puste. Vent, så skal den her måske højere. Jeg var skæv. Kan du ikke sætte den her, kan du ikke sætte din portal lidt mere lige, den røde? Jo, så lad mig på ryg. Oh my god. Hvad fuck are you? Hvad net? Det var en fejl. Men du gik bare ud over, gjorde ikke? Jo. Øj, hvis jeg havde hoppet. Hvis jeg havde hoppet der, så havde jeg B-hoppet. mand, nu kommer vi aldrig til at kunne line den der op. Nå, den er der stadig. Blæt. Det her, det er blæt. Det er fucking blæt, det her. Jeg lader være med at røre noget nu. Øj, nej! Det kunne ellers være flot. Okay, nu gør jeg mig god, kønne. Okay, godt. Du klarede den med en fejl, hvad sker der? Du klarede den fordi... Og selv hvis jeg klarer den, så kan jeg jo klare den i et fucking punt, jeg har læst mig, mand. Ups. Hvad sker der? Jeg kan godt lide det spil her nu, Fing. Skal jeg sætte... Er noget af mit, der skal længere ned, eller...? Sådan, Nufi! Man skulle ramme den der kant der. Åh. Oh. Ja, jeg skulle. Okay. Okay, så vi skal op og trykke på nogle knapper. Og... Du har allerede trykket på mine knapper. Det har jeg i hvert fald.
Okay. Er det noget, tror du, vi skal falde igen? Det er jeg ret sikker på. Så jeg tror, vi skal have en her. Så skal vi have en her. Og så skal vi der. Og så skal du nok sætte en der. Og så en derop. Tænker jeg. Umiddelbart. Så jeg forestiller mig. Hey. Hallo? Jeg står midt i portalen. Can you get fucking move? Det var sgu... Nå, for dem... Wait, hvad fanden gik du... Nå... Nej. Hvordan gjorde du... Når du hoppede ned? Ah. I did make a jumpy jumpy. Du skal ned hen i en rød din. Ja, nå. Hva? Nå. Wait, what? Nå, på den... Ah, på den måde. I get it. Vent. Og så skal vi... Vent, hvis du bliver der så... Ja. Derop. Åh, oh, nice. Får vi en bold til at ligge. Oh. Der, så har jeg gjort den, Uffi. You did an excellent job placing the edgeless safety cube in the receptacle. Det er nu roser hun mig. Oh wait. That's right. You're not humans. I can drop the fake praise. You have no idea how tiring it is to praise someone for placing an edgeless safety cube in the receptacle. Jeg kan ikke lide hende. Fit an edgeless safety cube. Jeg kan godt lide hende, fordi det er, hver gang du gjorde noget, føler jeg. Electrocuted, shot, drowned. Men man kan se, hvad man skal bruge ting. Kunne man ikke? Oh, sorry. I was just thinking about the ways humans can die. Man må ikke drikke vand. Man må ikke svømme. Og noget med nogle portaler og fald. Ja, det er super. Jeg går knappen. Den der er lidt tid. Nu skal man sikkert trykke på dem begge to, inden... Næh. Kø! Ja. I know this, I think. Okay. Maybe I got. Vi skal på en eller anden måde, ikke? Så skal vi have sådan, hvor vi rører op og ned her, og får en masse fart på. Og så skal... Okay. Vent. Det skal være mig, der sætter dem her. Fordi jeg fjerner den ene, og så sætter jeg den, når du har nok fart på. Så sætter jeg den herover, og så flyver du over. Så skal jeg nå at trykke på knappen. Jeg tror, det er sådan. Det lyder meget forvirrende. Okay, ja. Det er derfor, jeg tænker, at du skal flyve så. Holy shit. Air gesture. Så trykker jeg på knappen, og så gør vi sådan her. Vent. Ej, det var dårlig timing. Det var den... Okay. Send mig igen. Oh my god, det er slip. Okay, ja. Det er fuldstændig rent. Altså, det er så tilfældigt, om jeg kan op. Jeg kan ikke se dig. Nu skal vi så stå her. Okay, så skal jeg hvad? Så skal vi trykke på knappen. Eller skal jeg trykke på knappen? Så skal du måske gøre det samme derfra. Kan du ramme de der to? Er de lige oven på hinanden nu? Ja, ja. Sådan er god nok. Se sig selv, man bare hele tiden ved at ramme sig selv. Godt, kønne lat! Sådan! Hey, ja, ja, ja. Ja, det ser virkelig mærkeligt ud, når man Det er bare sådan lige ved tegnet, Har jeg fået nye gestures? Nej. And you didn't. Nope. Men jeg tror heller ikke, jeg har dem alle sammen, fordi jeg har ikke et fuldt hjul. Nå, okay. Er det mange snakker lige nu? Wait, vi kan gøre det her igen. Den er dårlig til det her. Hallo? Just look at how much better you are than Blue. Nå, okay. Sådan. Nu snakker om pænt til mig. Jeg går lige ind. Hvad hvis vi går herned? En knap. Den sætter sådan noget der. Meget kort tid. Hvor vil det give mening at sætte for fart på? Er der en væg her? Ja, det er ja, det. Man skal komme ud et sted. Det er måske ikke Nå, den har ikke set. Ja. True. Okay, så... Men så skal du jo igennem. Eller vil du sætte... Skal vi gøre det omvendt den her gang? Det kan vi godt. Okay. Wait. Det er mig, du skal ind den der, right? Ja, jeg skal herover. Ja. Så skal jeg bare skyde her på... Ja. Nice. Og så skal jeg hvad... Og så skal du tage bolden med. Skal jeg tage den væk, tror du? Ja, tror jeg. Nå, det skal jeg nok. Jeg har rigtig meget lyst til at gå for den her, men... Rigtig meget power lige nu. Bip, bip, bip. Og så skal vi have bolden.
Nå, fuck. Okay, bolden må ikke komme igennem de her. Jeg kan måske... Kast... Ja, det er det. Hvis sådan, så kan jeg få kastet sammen den op. Hvis du kaster... Sådan. Det er smart. Så har vi den herop. Skal den herop måske? Nej. Jeg tror, den skal derop. Okay, nice. Jo. Nå, det var bare det. Så vi skulle ikke engang bruge den der væg til noget. Nej. Jeg ser tjerne. Det er hun. Hun er lidt en karen. Det er hendes nye navn. Det er ikke karen, der... Mm-hmm. Karen. Det er karen voiceover. Wait. Oh, what? Ah, ja. Nej, nej, tak. Åh! Jeg lavede en salto? Yep, yep. What the fuck? Yep. Åh, airshow! Jeg kan få bare achievement. Okay, hvordan gør du det? Så jeg gener i luften. Åh, okay. Der kan man lave den der igen. Åh, speed... Ja. Og så skal jeg jo sætte dig... Et sted hen, og så skal... Der er jo to. Ja, det finder vi. Nu prøver vi lige... Nu hopper du lige derind. Nu ser vi, hvad. Ja. Jeg har nok fart på mig. Fuck. Fuck. Må ikke, hvis du bare fjerner den gule, så jo. Kan det jo ikke gå galt. Det er rigtigt. Jeg rammer den. Men så skal jeg måske bare falde ned og så flyve videre. Fordi den der går ud på den måde. Ja, okay. Gør sådan her. Og så gør jeg sådan her, så hopper du ned i den der. Og så rører ned i den, og så... Nå, ja, så hvis jeg ramte ned i den igen. Ja, ja, hvis du ramte, ja, okay. Så... Ja, så tror jeg, den er der. Og... Sådan der! Så er der bolde! Hvorfor? Jeg lægger bolden! Wait, nu snakker om jonglere. Jeg gik i panik, da hun begyndte at sige. Må jeg sige, hvor der kom fire bolde? You notice I didn't even stay to the end of your last test. Hvor gik hun? Nå. I was outside watching some dear frolic. Hop. Wee. Okay. Altså, jeg placerede bare noget der. Jamen, det virkede. Men tænkte, vi skal begge to. Okay. Jeg kunne bare gå igennem min egen. Det er rigtigt. Perfekt. Så skal vi gøre det igen her. Yep. Wait. Det er fordi du har... Og så skal du have en derop. Nej. Nej, jeg kan bare tage den samme. Jamen, på en lad... Nej, wait. No! Jamen, det er det, okay, der er en væg der. Okay, så skal vi se den der. Wait. Sådan der. Wait. Nej. Nå, det kan jeg gøre. Det kan jeg gøre, mens jeg er her. Det kan jeg gøre her. Så fordi når man går igennem, så restarter du? Ja, så resetter du. Ja, okay. Og så rører du derover. Og så kan du vel gøre et eller andet for mig med, kunne jeg forestille mig. Eller hvad? Ja, vent lige. Ja, fordi jeg går udenom den der. Så når du flyver igennem... vent lige. Fordi der er en rampe her. Så du, det er noget med, at når du flyver igennem der... Op. Så. Du skal placere din egen derinde. Vent. Nej, fordi så forsvinder de jo herfra. Mand. Nu prøver jeg at lægge herovre. Hvad sker der, hvis jeg går op i den her? Nej. Okay, du skal tilbage igen. Den er god nu. Jeg skulle bare fjerne den ene der. På den måde. Ja, det giver jo mening. Så kan jeg komme derover også ved at gøre sådan her. Boing. Kæft, det er smart. Nu går jeg ikke om, jeg skal følge sætte den. Okay, så er jeg tror, den skal være. Nu gør jeg et eller andet. Nu åbner jeg noget herovre. Der var noget derinde. Ja, det der rum der. Og så sætter du den ovenover dig. Ja, sådan der. Og så kan jeg flyve ind i det der rum, og så kan jeg sætte knapper herinde. Eller, det falder herinde. Okay, jeg skal måske lige lade den være åben, eller hvad? Jeg føler mig i hvert fald ensom, når du ikke gør det. Ja. Den resetter, når jeg gør det der. Jeg gør det her, så okay, resetter okay. den.
Kan du få mig ud igen? Ja. Yeah. Fordi vi skal først op og have fat i en ting, der kan trykke den der ned. Så vi skal først op og have der. Fat i den der. Og så skal vi lægge den på den der op. Okay. Ja, det tror du ret, ja. Nej. Jeg fucker systemet, bror mand! Det... ja. Too strong. Okay, så skal jeg have den der, som vi skal... Okay, det er virkelig bug nu. Fuck! Jamen, der hygger du dig. Jeg skal lige have den der kaste. Og den skal lige herop. Bap. Den skal derop. Og Ole, nu I got this. Mens du chiller bare derop. I do not like it like. Jamen, du chiller derop. Det er lige dig. Ep. Og den der. Vent. Så bap. Jeg skulle bløde dig op jo. Nej, det behøver du ikke. Whee. Oh wait. Ja. Jo, vent. Så skal du placere dem der, så flyver jeg hele vejen. Har du placeret dem i midten af? Ja. Så burde jeg bare flyve igen. Fuck. Holy shit. Hvad sker så? Så skal du... Kan du sætte en portal op? Ja, nej, men jeg kan sætte en der, og så kan jeg sætte en her. Ah! Okay, jeg bliver snipet. Kan du også? Ja. yes. Nice. Hun snakker lidt træls, synes jeg. Nå, vi skal... Wait, kan man sætte fast i den her? Nej. Der skal være en kasse, tror jeg. En kub, der skal det ind i. Ja. Kubi. Pubi. Pubi. Hov, der er en trampolin herop. Trampolin. Trampolin. Trampoline. Oh, fuck. Ah. Wait, så skal jeg jo lave en... Nej. Wait. Det er smukt. Men så skal jeg. Og så kan du klare den her. Kan det? Ved at vent. Jeg skal lige finde ud af hvor fanden det er, jeg skal sætte den her præcis. Okay. Og så altså de der to, så kan du gå videre. Ja. Og placere derinde. Som så skal der være en her på den, altså den på der. På den der. Og ja. Så der. Sådan der. Er det rigtigt? Det tror jeg. Okay, here we go. Nå oh, ja. Jeg havde ikke set den der ramme der. Nice. Perfekt. Og så burde du skulle trykke på kontakten. Der er i skrundet. Og så kommer der hvad? En cube! Bolf! Ja, den flyver! Whee! Og du skal ikke gå igennem det her. Oj! Okay, vent, så Nej. Det er ikke godt nok. Jeg skal hovedet. Jeg skal op og støde til den der. Fordam! okay, så skal jeg have den her eller hvad? Og så skal den bare ind den der. Hup. Og så... Så kan jeg komme igennem. Så kan du gå til... Vent. Kan du sætte en portal derinde? No. Nej, så skal vi bare bytte jo. Så skal du bare gå tilbage og sætte de to, som jeg har sat, så sætter de to, som du har sat. Bip. Ej, nej, du skulle faktisk have placeret den, mens du var i luft. Yep, this. Oh, fuck dig! Det sagde værveligt, mate. Min hjerne. Okay. Er det nære? Fuck dig! Jeg gjorde det der i luften, for du sagde, at jeg skulle gøre, og så gør du det der mod mig. Du skal sætte begge to i luften. Ej. Hvad er det nu, for nu gør vi det bare. Nu. Oh my god. Oh, okay. Oh, jeg skal den første hurtigt i hvert fald. Åh, på den? Ja. Kæft, yes. Det er ikke sådan noget, at sætte den første inden du... Det skal bare være. Højklik, venstreklik, bum. Sådan. Det sagde min PogChamp, det er jeg. Godt jo. Nå, ja. Jeg er ikke engang færdig med level. Nope, det er et langt level der. Ep. Jeg kan sætte en portal der. Og så kan du sætte en der også. Ep. Jeg åbner låget. Dibba dum. Okay, og så skal jeg den her, så kan jeg gøre...
Den her. Bip. Det kommer vi præcis det samme sted. Men det var... Wait. Endless loop. Jamen her hygger vi jo meget godt. Hvad fuck skal man så? Hvad skal du trykke på knappen? Kommer en cube. Oh wait. Hvorfor var den dårlig? You are doing wonderfully. Men tror du, vi skal time det med, at der er en af os, der skal gribe den i luften? Tror du, det er en bait? Det er ligesom om... Ja. Jeg skal lige have timingen. Oj. Det er overhovedet ikke sådan her, man skal, tror jeg. Nej, det tror jeg heller ikke. Det er fedt. Grib den! Oj. Kan det godt være, det er sådan, man skal? Ej, det bliver for avanceret lige. Det er sådan, man skulle. Jeg tror, det er sådan noget, det kommer til at blive. Ja, det tror jeg også. Sådan der. Det burde give mening med time. Nej. Ellers måske lige en runde med. I got it! Så skal du bare loope. Men så skal jeg... Hvad skal jeg måske have med den? Jeg skal... What? Den stjæler os! Jamen jeg skal høre den derovre. Jamen den stjæler den der. Den der. Wait. Vent, nu er du dum. Hvorfor har han stjålet den? Vi kan bare... Men vi kan bare hoppe derovre. Det er rigtigt. God idé. Kæft, det er smart. Det er det. Når du overtænker det, så kommer jeg bare sådan. Jamen, man skal tænke sig over, så er det bare det mest åbenlyse, man bare skal gå. Ja, det er jo ikke sejt. Det var lidt sjovt. Det var... Your test time show you are going too slowly. Hallo, hvorfor... Karma, bitch. You are the most advanced model of robot Aperture Science has ever discontinued. Beep, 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 beep. Wait. No, wait. Vi skal ramme... vi skal ramme de to her. Ja, yeah, så vi skal have en der. Sådan der. Og en. Og så skal vi have en der, og... Ja. Ja. Nu skal vi gå på den samme sted, eller hvad? Ja, så skal du tage den der. 3, 2, 1. Kæft, det er smart. Laser? Hvorfor gør den det der nu, Fy? Det synes jeg ikke er rart. Nej. No. Det kan jeg ikke lide. Man kan sætte en der. I got this. I do not got this. Nej, der har du befældt mig ikke. Jeg kan løbe den her, kan du. Wait a minute. Jeg kan time. Okay, jeg tror sådan, at den... Okay, det kan jeg også se, det kan man ikke nå. Bip, måske. Nej, ikke helt. Nej, kunne vent. Hvad så? Hvis du... Den røde der. Ja. Og den gule der. Fordi vi skal ramme den der. Nå. Kom tilbage for dig, kønne. Okay. Au. I hold him. Nej, du skal tilbage. Skynd dig tilbage, I need to go back! Skynd dig! Du skal gå ret hurtigt der nu. Ja! Hvorfor vi har den nu? Nå, jeg kan bare gå igen. Ja. Jeg lavede lidt. Hvis du ikke var stresset nok i forvejen. Wait. Hvad sker der? Nu dør jeg ikke. Nu, du stresser. Du stresser. You are going to die. Nej, det skal jeg ikke. 3 sekunder kunne jeg nå, så dø. Jeg kan ikke se, hvor jeg stikker hen på din dumme sind. Okay. Okay. Jeg dør jeg nu? Nej. Jeg har slukket. Nice. Skal jeg have kassen med? Det skal jeg vel ikke. Vi skal op og trykke på den der nu jo. Og det har du gjort. Jeg har trykket, men den venter på. Det er derfor, den er slået fra den der. Wait, hvad er det? Nå, okay. Det gør jeg så kan du gå igennem og klare den næste. Det er ikke så spændende. Vi skal gøre det begge to. Vi skal have kassen med din fuck.
Skulle vi ikke... Ej, vi er så dumme. Hvorfor bruger vi ikke portalerne til sådan noget der? Kunne vi jo have placeret en portal hernede. Du havde den gule der. Kunne vi have placeret en lige der? Nej, sådan der. Man ramte det. Wait, vent, vent, vent. Er der på net på lov? Ja, på måde. Kan man ikke sætte en portal et sted her? Jo, her. jeg har lige stået og snakket om. Nå! Det er dumt, vi ikke bruger portalerne. Jamen, her tror jeg, det er meningen. Jamen, men generelt er det bare en god ting. Ja, det er rigtigt. For at spare tid, men... Jeg har lige sagt det selv, og så gør jeg det, så tænker jeg ikke over det. We should take a break from the official testing courses. Altså, vi skal jo i hvert fald flyve et eller andet sted op på den der, fra den her. Ja. Yeah. Ja, det er rigtigt. Og vi skal gøre det på 3, 2, 1. Hurra! Jeg tror, væggen gik op igen. Og så tror jeg, den skubbede mig ud. What? Right. Nå, no, okay. Vent lige. Prøv lige at tage den igen her. Det kan også være, at jeg er mest dårligt. Der sker pænt meget ikke noget. Du skal ned i den gule først. Det er rigtigt. Du lukker den vej. Det er... du ser ikke særlig intelligent ud, når du gør det heller, ved nu. Jeg ved ikke, hvornår jeg skal gøre det nu. Timing. Nej! Okay, så lidt før. Nå, oh, nice. Jeg så det gerne. Okay, perfekt. Jeg nåede den også kun lige. Jeg fløj sådan hen over den, og så vendte jeg mig om i luften. Tog den. Okay, så den skal du have med... Herover. Tilbage, tror jeg. Ja, sådan, ja, så skal du stille dig her. Ja, præcis. Jeg shottede bare den der ned. Den der, den vinden holdt nå, op med. Au. okay. Som... Så når den holder op, så sker der jo et eller andet. Ja. Yeah. Og hvad? Hvad er det? Der er noget lys, der går, så jeg tænker, der sker et eller andet over os. Det gør der ikke. Okay. Og så prøv at få den til at stoppe, hvis du kan. Nå, den er stoppet. Okay. Så vil jeg bare lige se, om der er sket noget herovre. Okay, der er ikke sket noget her. Ja, se her! Nå. Jeg prøver lige at hoppe ned i den her. Se, ja. Det virker. Okay. Ja. Så kan du komme derind, uden at dø. Kæft, det er smart. Og det er bare ramt timingen, uden at dø. Nå. Hvad fuck er det andet? Nej. Måske skal du. Jeg ved ikke, hvad man skal. Nej, jeg kan gå ind i et rum her. Der er kun for, det er kun personale, det der. Fan shutdown. Ja. Der skal du finde et eller andet derinde. Prøv at sætte gang i fanen igen, og se om der sker et eller andet her. Okay. Det er meget fedt det der med, at man kan få sådan en overblik over en time. Ja, det er meget nice. Okay, vi skal i hvert fald to herind, så vi skal finde ud af, hvordan vi får dig herind. For man skal være to til at hive ned det her håndtag. Så jeg skal jo have den der fan shutdown. Hvor lang tid går der for at den begynder at spænde igen, hvis jeg stopper? Nu stopper den helt. Du skal også lige prøve at tage chancen jo, og se om du timer. Skal du jo. Vent, nej! Hvad så? Vent lige! Nej, jeg har ikke en portal derude. Fuck, man kan sætte portaler herinde. Nå. Jeg glemmer hele tiden, at man kan sætte portaler i borden. Det er rigtigt. Så er spørgsmålet bare, om du timer det. Nope. Ah, det går ikke. Det er close one. Det kommer ikke til at ske, men jeg kan også se, når jeg står tæt på her. Altså, den ser ikke så hurtigt ud, når man er derude. Men herfra, der er det bare sådan... Ja. Yeah. Men kan du nå nogle steder, hvor du kan sætte en væg herovre? Der? Ja. Yeah. Jeg ved ikke, om jeg skal hjælpe. Jeg kan placere en der også. Men igen, jeg er ikke sikker på, hvad det... Jo, vent lidt. Hvis jeg nu... Prøv... Hvis jeg nu køber... Hvis du sætter her, kan jeg blive stående her oppe, uden at glide ned? Kan du sætte en, hvor jeg står nu? Ja. Hvor lækker det? Wait, det var den forkerte, var det ikke? Du skal have den anden over ved dig, ind i det rum der. Nå, men der er ikke noget her. Jeg kan ikke sætte noget her. Jamen det der fordi rum? Fordi der er sådan en, jamen nå. Der er sådan en, der er en, det lille ting. Ah, okay. Den er lidt tricky, den her. Hvad? Prøv at gå... Kig lige til venstre. Og så prøv at kigge opad. Sådan stille og roligt op. Ja, sådan der.
Nå, jeg troede måske den der over til højre, den der skråvæg over til højre, man kunne placere noget der. Nå, nej, kan ikke. Lad mig prøve, jeg vil prøve derovre. Så må jeg så vil derovre. Okay. Så kommer du tilbage og dør. Okay. Og hold op. Okay, jeg dømmer. Ha, du er død. Lol. Fuck. Så kan det være, så skal IGL'en lige tænke for... Jamen, det er det, det er det, det er det, ja. Jeg kan godt nå timingen, den stopper. Nå! No. Det har jeg slet ikke tænkt over. Fuck den her ved. Nej, det har vi ikke. Så tænker jeg, at det er meningen, at man bruger den til der. Ja. Yeah. Men... Kan man kun have én cube? Jeg elsker jo... Wait, du kan ikke... Du kan ikke sig med den der cube herover, vel? Det kan du ikke komme til. Jo, nu, på den væg der. Sæt din portal på den væg der. No, og yeah. Så på den portal væg på bag dig. Det er rigtigt. Og så med den kan du så line okay. Op. Men hvad for en kan? Hvad? Den hvad for en? Den lige over for mig. Hvor står 1 på, 0 1 på. No, det er... Og så kan du med den stråle nå hele vejen her igen. Og rammen, den skal længere ned, den der portal. Din lyseblå skal længere ned. Ja, okay. Den skal længere ned. Rammer nu? Ja, du skal bare højere op. Det kunne bare sigt. Så skal du så... Så skal du lige på din til, tænker jeg. Og så skal jeg bare sætte den her længere ned. Og der! Så kommer der hvad? Okay. Et eller andet. Og så stopper den helt. Yeah, jamen, det var et big brain moment, det der. Holy shit. Det saved min sjældenhed. Hold nu kæft. Men ja. Hvad? But not a lie. Jeg har fuldstændig givet op på det her roman. Fuck. 3, 2, 1. Jeg har overhovedet ikke brug for noget til, ikke? Jeg tror, at du sagde 3. Har du brug for sådan en her næste gang? Nej. Men det er faktisk smart nok, hvis man skal line op præcis. Insert disk. Yeah. I found disk. Okay, disk, we go up to kill. Very good. Oh nej, nu dør vi igen. You found those useless blueprints. Well, I do need you to be in the room so I can see them. I want to be clear. There's no reason whatsoever for you to look at them. Done. Jeg vil se dem. I guess. I suppose. Hun er så lidt toxic, ikke? Kan han det?